Jeg er blevet dødeligt forlipt! Åh, men jeg blev da også forlipt. De har skellige piger på maskeraden i aften. Jeg ved, jeg kunne sige det samme, men jeg har set denne unge jomfru for mig den hele nat. Sygdommen vil sikkert fortabe sig. Disse forbandede maskerader! Disse forbandede maskerader!